Er der noget her i butikken, du har lavet? Nej, ikke af det, der er udstillet. Det er det ikke. Så, altså jeg har... Jeg har vurderet det der med hjorten der. Det har jeg haft vurderet. Ja, det skal også familie. Så det er den måde, hvor de sådan lavede. Og her er klaver. Så det var også sådan. Hun udgav jo sådan nogle kataloger, hvor man så kunne bestille fra. Jeg er ikke rigtig